og velkommen til den her video. I dag tænker jeg, at jeg vil lave en What I Eat in a Day i Vietnam, fordi at i aften skal vi ud og spise på en Michelin-restaurant. Det har jeg ikke prøvet før, og det synes jeg bare ville være lidt sjovt. Vi er pt. Stadig i Phu Quoc, men i dag flyver vi tilbage til Ho Chi Minh, Saigon, hvor jeg bor, fordi mine forældre skal flyve hjem derfra i morgen. Det er egentlig mest bare en rejsedag i dag, men vi må se, hvad der sker. Nu er vi på vej hen til morgenmadsbuffeten. Vi har bare bestilt morgenmad med, fordi her i Vietnam er der ikke så meget vestlig morgenmad, og min familie går virkelig meget op i morgenmad. Så jeg tror ikke, de vil være tilfredse med bare at spise nudelsuppe hver morgen. Så det er dagens morgenmad i dag. Når man lige har bare det, ved ikke hvad. Det er is og grøntsager. Okay. Like it's pure local. Af min morgenmad har taget æg, ost, brød, elsker, har virkelig savnet, frugt og noget salat, og så en kop kaffe og noget vand. Og nu så jeg lige, mor har taget noget frisk presset passionsfrugt juice, så det skal jeg også have. Hvad har du taget at lave? Du har spist allerede. Jeg har taget marmeladepapper. Ej, mit problem er, at jeg kan seriøst ikke spise så meget om morgenen, fordi jeg spiser mere senere på dagen, så jeg har lyst til at spise 10 gange så meget mad. Men nu er jeg lige startet med det her, så kan det være, at jeg tager noget mere, hvis jeg har mere plads i maven. Der er en, der godt kan lide vandmelon, hva'? Man kan risikere. Wow. Og til dessert skal de have en chokolade croissant og passion fruit juice. It's very good. Det er ikke så sprød. Nej, det er ikke så rigtig god. Så har jeg lige bestilt en salt coffee, som er sådan en kaffe med sådan noget skum, og så smager det sådan lidt karamel ud. Det er vildt lækkert. Vi har også bestilt noget Burger King. Whopper with cheese. Jeg har bestilt en vegetarburger, nogle fries til deling og en mayo. Jeg har ikke set vegetarburger før, så det er ret sejt. Det ligner sådan noget fake kylling. Er den god? Det er sådan noget ost. Nu ser retterstik, de bare taget ind i. Wow, hvor er det god. Rart, mor. Så sidder vi i bilen på vej hjem, og jeg er først hjemme 4:15, og vi skal være på den Michelin-restaurant kl. 6. Så jeg var meget travlt med at prøve at gøre mig pæn og i bad. I flyet, så sad der en mand med mig og far, og så spurgte han, om vi var gift. Og jeg ved ikke rigtigt, far, tager du det som et kompliment? Det er ikke, hvad jeg skal tale det som. Han tænkte, du var yngre, eller også tænkte han, at jeg var gammel, eller også tænkte han bare... Jeg ser jo meget ung og lækker ud af min ældre. Ja, jeg ser jo meget ældgammel ud af min ældre. Ej, han sagde også mange gange undskyld, da jeg grinede, så jeg var hans datter. Vi har bestilt forskellige retter, mange far, fordi vi spiser kød. Jeg kunne ikke få en menu. Men mor og Freja har fået en menu for 11 retter. Første ret er en rettersalat. Vi har bestilt 4 retter, mig og far. Og så har jeg fået sådan en gin-agtig ting. Og herfra er der så ikke mere lyd i vloggen, da vi kom til at trykke på den her knap, der gør, at der ikke kommer noget lyd med. Super irriterende, og det opdagede jeg ikke. Men jeg spiste min burrata-salat, den var god. Og så fik vi sådan en vaffel-røget laks-ting, som også smagte mega lækkert. Det fik vi alle sammen. Og faren fik en fish taco, som også var god. Og ja, her kan I se hele menuen. Og mor og Freja fik endnu en ret. Og jeg fik også sådan en tun-tatar-taco, som også bare var mega lækker. Og far fik nogle vegetariske forårsruller. Og så fik jeg sådan noget hvidløgs rejer og noget brød, som Laura så havde spist noget af inden. Og det smagte også godt. Og så fik jeg sådan en mega fancy drink, jeg kan sige, at jeg kunne huske med. Men den fik Freja også, og den var også god. Og til dessert fik vi sådan nogle mochi balls, og jeg fik sådan noget kaffe, chokolade, mousse-agtigt. Og så var jeg så også godt nok mæt. Bagefter så tog Freja og far og jeg ud, fordi vi gerne ville spille noget karaoke, eller synge noget karaoke, og mor og Laura hjem, fordi de var ret trætte. Og så ville jeg også gerne lige vise den Bui Vien, som er sådan en party street i Ho Chi Minh. Og det var, synes de var lidt sjovt. Det var meget anderledes. Der var godt nok gang inden. Det er meget vildt om aftenen, men vi er heller ikke rigtig på Party Street endnu. Så er det bare aften til partygøjen? Nej, må ikke prøve at se. Nu når vi til Party Street der på Vien. Der er en, der spørger ild. Nej, ja, nogle gange er det børn, seriøst. Det er forfærdeligt. Børn? Ja. Det er ikke lovligt i Danmark. Det lukker også hash. Skal I have en ballon? Nej, tak. Og
Og så fandt vi et karaoke sted, hvor vi egentlig bare gik amok, så det er her, I skal være taknemmelige for, at der ikke er noget lyd med. Vi lavede Superstars for One Night, og det lød af HT, men det var hyggeligt, og det var faktisk skide sjovt. Men det var egentlig bare det for den her video. Tak fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt, selvom det bare er sådan en lille, kort hyggevideo. Og så ses vi i min næste video. Hej!